Hej. Part 3, ikke også? Der er åbenbart kun to tilbage. Så. Ja. Hey, du er min tur. Nej. Hvis den her er lyserød, så skal du gå ind til Vilma og Marvin og sige... Og Marvin, det er min tur, så skal jeg. Ja. Og så. Sige hvad? Og sige... Løg. Derinde. Nej, du er prank. Jeg siger... Ej, Vilma. Jeg tror, der er en dreng fra din klasse, der er forelsket i dig. Hvis den er lyserød. Nej! Yes! Den er hvid! Hvis den her den er lyserød, så er det, at vi skal køre over til en af vores venner. Ja. Og så skal vi sige, oh my god, vi er så diva, vi er så rich, vi er så alt muligt. Nå. Vi filmer. Okay. Vi kan godt nå det, fordi der er sådan lang tid tilbage. Okay, jeg tror, vi bliver nødt til sådan noget pause. Så kører vi derover. Og så står vi og filmer os to. Og så, ja. Hvem skal det være? Vi blev lige lidt tørstige, så inden vi kører. Sally, hvad laver de? De kæmper. Vi kæmper om, hvem der først. Okay, vi er nået herhen, men vi bliver nødt til at stoppe videoen sådan midt i det hele, hvis nu, fordi at det er måske skal spørge hende, om hun kan være sammen. Så det bliver lidt svært, fordi jeg troede, det der cement ikke tør. Så vi banker lige på, hvad var det nu, vi skulle sige? Nå, men vent lige. Okay, jeg har lige banket, så lad os se, om de kommer. Vent, vi slukker lige hurtigt. Okay, nu er klar. Vi divas, vi er så seje, vi kan alting. Haha, ses. Nå, men videoen skal til at stoppe, fordi jeg har lidt... De var lige der. De er lige der. Ja. Den er ved at stoppe og det hele, så jeg tror, vi bliver nødt til at sige ses nu. Så hej hej. Hej hej.